Velkommen til Slagsgård. Det er, at jeg tjener penge på alskens pelsværk. Det er altså lige fra kaniner til ræve til mink. Alt hvad jeg kan proppes ned i en bur. Tony Bunde, I kan bare lige prøve. Hvem fanden ind i satan har ikke befundet sig en tilspidser og nærmest umulig tilfældighed, hvor der har været nogle pelfingre på spil og hat der snitter i en øje, der knap tåler at se dagens lys? Kender I? Kender I? Så har Tony en øje der. Nå, den kunne du nok godt tænke dig. Så skal jeg komme af på, at jeg vil sælge den til dig. Så er den ikke til at græde igennem. Kort forklare. Den er skruet om hjælpeisolerer. Så har vi en glans. Så er vi snilt blevet enige om, at det ikke er noget, du selv kunne have stået og lavet. Tony snakker halv ask, halv palisander. Brødslus. Indvendigt bedrukket i en øje, du højst sandsynligt kan finde i en panser mere mandskabsvogn. Så der skal sgu nøje en bedre hirse på op til at lette lå på sådan sat han er. Tony Bunde. Læder det bare pels uden hår. Lige i nak. Få også smidt en emergency kit. Bestående af en flaske bevisfjerner, hvis du skal skaffe af vejen i en helvedes fart. Til at slå bare givet. Hvis det drejer sig om falsk alarm. Hold, Tony. Hold. Hvad troede Tony, han var færre? Du kan satan pøs med tro nej, han var færre. Tony, han siger værsgo. Du siger fy for en skiffel. Så møg, Tony. Jeg fandt er nede med skovhavet. Noget, der kan stå imod, selv når jeg er det værst. Eksempelvis når jeg er en sladerhank, der får til forpulbet og lille fingre i den rigtige nøgle. Den slags kan give en satans energi. Det hele handler om at skynde sig, for Donny er en travl mand. Men hvis I dukker op inden for de næste par døgn, så smider Donny sin kæde med i handel. Ikke nok med, at han er satans dekorativ. Han kan også bruges til at trække liv ud af en sladerhank. Nu ved jeg godt, det er lige knap, I kan tro i egen ører. Men så skulle jeg sat hernede med hver første gang, Tony er blevet Daniel Løve. Nu har jeg allerede forudset, at min gårdsplads blev vrimmel fyldt med folk. Der blev en lidt ildtaget efter at få fat i Tonys kasse. Men eftersom den er fremstillet i begrænset oplag. Og da Tony anfølger princippet om første mølle, så gælder om at rende stærk. Når husk lige at give et par klem i horn, når I befinder jer på grusvej, så kan jeg nå at få slukket for strøm til låge og dørhørnta. Føfer en skæfuld!